Hej alle sammen, det er Mathias, og velkommen til min kanal igen. Nu skal jeg vise jer, hvordan man tegner en gris. Ja. Man giver den først et øje og et øje mere. Og så skal den have en næse. Ja. Og på næsen skal der være bumser. Det er ikke en lille bumsegris. Og så skal den starte med at have et lille øje. Og så skal den have sådan en så et øje mere. Og så skal den lige have lidt hår. Sådan la, så får den lidt hår. Så lige lidt hår. La. Okay, og så skal vi lige, ja. Så skal vi lige finde en pæn farve hernede. Nej, I elsker blå. Nej, vi skal have gul. Jeg elsker gul. Tada! Og så skal vi lige farvelægge dutterdalleren den. Dut. Og sådan tegner man en grisebag. Hej. Og det var Mathias her fra kanalen. Hej.